Godmorgen. Velkommen til morfars julehule. Ja, i dag er det den 7. december. Så i dag skal vi pakke en pakke op med nummer 7 på, hvis vi kan finde sådan en. Hvis ikke julenissen eller drillenissen, han har været og lavet ballade igen. Ja, nå, det må vi se. Og en dag har vi også en lille overraskelse, men det kan vi lige kigge på senere. Ikke? Nu må vi hellere prøve at gå ud og se, om vi kan finde, om der er en lille pakke for nissen. Ja, det er det. Lad os se. Se om der står nogen herude, hvor det plejer. Nej. Ej, der er ikke nogen gave. Er det julenissen, der nu er ude at lave? Så lave ballade igen. Den julenisse, nu driller han altså. Nå, så må vi prøve at lede. Ja, se om vi kan finde pakken. Måske han har gemt den et sted. Ja, lad os prøve at lede. Lad os se, hvor kan vi være? Hvor kan vi være henne? Kan det være herude måske? Nej, der står ikke noget der. Lad os se. Hvor kan det være? Heroppe? Nej. Kan vi prøve at kigge? Man ved aldrig, hvad man kan finde på. Og der står nej. Hvad søren er det, der står der? Jamen, sanden, der er jo en lille gave der, og nummer 7 står der på den. Og det var jo nummer 7, vi skulle pakke op i. Ikke? Det var den 7. december. Ikke? Så det var nummer 7. Ja, og der er 7 på den her. Skal vi kigge ind i? Ja, det gør der. Der er et 7-tal. Skal vi se, sætter vi lige herover, så I lige kan følge med. Sådan der. Så kan I også følge med, ikke? Det er spændende, hvad der er i gaven i dag. Hvad næsten er kommet med, ikke? Ja. Det bliver spændende. Hvorfor jeg elsker at pakke pakker ud. Det er det bedste, jeg ved. Ja. Det må vi se. Det er spændende. Lad os se, hvad der er. Den er pakket godt ind. Lad os se. Det ser spændende ud. Nej. Se, det knaller der til juletræet. Så nogen man kan rive over, så siger det bang. En lille smule, en lille knald. Ja. Det er lige det, morfar han altid har ønsket sig. Ja. Hvor spændende. Tusind tak. Hvor er vi heldige. Ja. Nå. Så fik vi pakket dagens gave op. Det må jeg nok sige. Ja. Og så har jeg en lille overraskelse til dag i dag. Vi har nemlig fået besøg. Ja, skal I se, hvem det er? Skal vi... Det er nemlig Kvik, ikke også? Ja, så i dag der er der både Tulle og Mini og Kvik. Ja, det bliver lidt spændende, jo. Ja, så må vi se, hvad vi kan finde. Så skal vi åbne pakkekalender, ikke? For Tulle og Mini. Og så må vi se, hvad vi har til Kvik også, ikke også? Ja. Lad os se. Kigge. Lad os se, hvad vi har. Bum. Ja, jo, pakkekælden, det ligger her. Der er næsten ikke drillet i dag. Så det var dejligt. Ja, så må vi... Skal vi se. Sætter jeg lige herover, ikke? Sådan der. Ja. Så bliver det spændende. Så er det Mini, vi skal starte med i dag, jo. Ikke? Og så skal vi jo finde nummer 7. Ikke? Det har vi lige her. Der er et 7-tal der. Kan I se det? Så prøver vi at kigge. Det er spændende, hvad der er i. Og det bliver glade i munden, ikke? Det tror jeg, det gør. Lad os se. En hundehapser. Se. Her, Mini. Hvad siger du så? Skal vi lige se, at Mini han bliver glad for det? Se, en hundehapser. Hvor blev jeg glad. Ja, Mini han blev glad. Så er det Tulles tur. Så må vi se, hvad vi har her. Det er også nummer 7, ikke? Vi skal finde til Tulle. Ja. Det bliver spændende det her, hva' Tulle? Skal vi prøve at se, hvad hun siger til det? Ja. Se, Tulle. Der blev hun glad. Det gjorde hun. Og så skal vi jo ikke glemme, så Kvik på besøg. Hun skal også have, ikke? Skal vi se. Der har vi nemlig en her. For en anden en. Ja.
Skal vi se, hvad Kvikke hun siger til det? Hvad? Her Kvikker. Der blev Kvikke også glad. Så har hun også fået. Så har de alle sammen fået. Ja. Alle har fået pakkekalender i dag. Ja. Nå. Så må vi have en god dag i dag, ikke? Ja, vi ses. Hej hej.